så kan I godt vågne op derude foran skærmen, for nu starter tv-udsendelsen, som hedder Jegens Corner. Det er et program, hvor jeg tager pulsen på, hvad sker der i showbiz? Og showbiz, det er jo en vidunderlig verden, kan man roligt sige. Altså, det er jo typisk sanger eller skuespillere, eller måske folk, I læser om i ugebladene. Og det kan også være upcomings. Jeg har besøg af upcomings er til her i programmet. Og det er jo nogle mennesker, som man ved aldrig. Det kan være, at I kommer til at se meget mere til dem i fremtiden. Det er jo kun tiden, der ligesom viser det. I dag, ja, der har jeg besøg af en ung rapper. Han startede faktisk med at rappe som 11-årig. Og i dag, der er han 17 år, så han er en ung gut. Han har faktisk også været lidt ude på et skråplan, men har formået at, ligesom at rette op på det og komme ind på det gode i livet og sigte efter det gode. Så det er jo altid dejligt med sådan en solskins historie, kan man roligt sige. Så velkommen til dig, Aller. Tak skal du have. Du er jo en rapper med det her navn, og det er jo måske et navn, som man måske godt kunne huske, for jeg kan i hvert fald ikke mindes andre, der hedder det. Det tror jeg ikke, der er. Aller, det er mit efternavn, ja. Og det er det, jeg bruger som kunstnernavn, så det skulle komme meget bag på mig, hvis der var andre, der brugte det som kunstnernavn. Ja, ja. Du startede faktisk som barn med at skrive nogle digte, og der var du vist rigtig ung. Jeg kunne ikke rigtig stave heller ikke, men skrev, hvad jeg nu kunne skrive, så det gav mening i mit hoved. Mm. Der skrev jeg digte, omkring mit liv, omkring hvad jeg så. Og det kunne være alting, positivt, negativt. Mm. Har været en ung gut, som har startet tidligt med at skrive digte. Det kunne man vel nogen sige, det er måske ikke lige så mange i sådan en ung alder, der starter på det. Nej, det tror jeg ikke. Der er ikke, hvad jeg ved af i hvert fald. Nej. Som 11-årig, der var det så, du ligesom gik ind i det her med rapmusikken. Og yeah. Det var noget med, at du sad og optog det på din telefon, fordi du havde jo ikke rigtig noget ordentligt udstyr til det. Altså, jeg lyttede meget til rapmusik. Mm. Alt muligt slags musik, men rapmusik generelt, Og så skrev jeg jo de digter og indså, at det var faktisk nogle fede tekster, og så prøvede jeg at se, om jeg kunne rappe det. Ja. Jeg synes, det lød godt, men jeg havde ikke noget at indspille det på. Så der endte jeg med at bruge din telefon. Skåret optager på min telefon. Ja, og starte ud der med at indspille det, og så rende rundt og vise det til folk i skolen. Ja. Ja. Og de kunne godt lide det, eller hvad? Nogen kunne. Ja. Der vil jo altid være nogen, der kan lide det, altid nogen, der ikke kan. Ja, sådan er det. Ja, jeg fik positiv feedback for det i hvert fald. Okay, jamen, det er super fedt. Så fik du fik lige tjent lidt penge, og så fik du sparet sammen til sådan en rigtig mikrofon, så nu kan du godt give den rigtig gas og få en god lyd, ikke? Jeg fik faktisk sparet sammen til en meget dårlig mikrofon imellem, Men det var godt i forhold til telefonen. Det var meget godt i forhold til telefonen, men der kunne jeg ligesom indse, at det var noget dårlig lyd, og altså noget, men bedre end telefonen. Så fik jeg det indspillet, lavet nogle sange her, og så fik jeg sparet op til en studiemikrofon, og så kom der kvalitet ind over det. Ja, det er jo det. Nu er det jo faktisk sådan, at du bliver jo faktisk allerede nu spillet lidt i radioen, sådan hist og pist. Du har ikke sådan helt styr på, hvor du bliver spillet. Nej. Men i hvert fald på Færøerne, der er der en radiostation, der spiller det der, ikke? Det er der. Jeg har en kammerat fra Færøerne. Mm. Jeg gik på skole med ham. Han så flyttet tilbage til Færøerne og hører stadigvæk min musik og alt det der. Og han har så taget kontakt til en radiostation over på Færøerne, hvilket er lidt sjovt, som godt kunne lide musikken, og så har valgt at afspille det. Jeg har ingen anelse om, hvor mange gange det er blevet afspillet eller hørt og alt det der, men det eneste jeg ved er, at det er blevet afspillet og bliver afspillet stadigvæk på Færøerne. Det er da lidt fedt at vide, er det ikke der? Jo, det er det da i hvert fald. Ja, ja. Så han er lidt din promoter derovre på Færøerne måske? På Færøerne, ja, det kan man godt kalde det. Ja, ja. Der er noget med, at du har lavet sådan en gruppe. I er i hvert fald en gruppe. Ja, tager rundt. Jeg startede ud alene med at lave musik. Mm. Og så var der en, der hed Jonas, som var der hele tiden. Som så mine tekster, læste mine tekster. Fortalte mig, at det er godt, at det ikke er godt. Og startede ud med at promote det og dele det og alt sådan noget. Mm. Hvor jeg lige pludselig indså, at han også kunne skrive nogle tekster, og han også gerne ville rap. Mm. Så han fik lov til at prøve, og det er en fin nok. Og så kendte han en gut, der hed Mads, som også kunne rap og skrev mange tekster og virkelig brændt for det her. Og så tænkte jeg, så kan vi jo lige så godt få lavet sådan en gruppe her, ikke? Ja. Og det er så Bad Boy Records nu, og vi får lavet en masse musik. Vi er i gang med et album lige nu, der bliver sindssygt. Okay. Så. Og det er noget med, at I bruger tid på det stort set hver eneste dag.
jeg bruger tid på det hver evig eneste dag. Ja. Jeg tog min 10. klasse, og så er jeg faktisk holdt fri et helt år nu for musikken. Hold da op. Også fordi jeg var skoletræt og sådan, det er ikke en hemmelighed. Nej, men det er nok også mange, der er. Ja, men har så brugt hele det her år, og bruger det stadigvæk på at se musikken som der arbejde, stå op hver dag og lave musik, så jeg går i seng faktisk. Hold da op. Ja. Du er produktiv. Det kan man godt kalde det. Ja, ja. Nu har I jo ikke sådan været ude og optræde sådan rigtig så meget endnu, men du har da lige optrådt et enkelt sted indtil videre, ikke? Jo, jeg har optrådt til sådan en musical på noget, der hedder Sønderskolen. Mm. Det var også med min egen sang. Ja. Og det var et kæmpe positivt feedback, jeg fik ud af det ind på forsiden af lokalavisen i Herning. Ja. Hold da op. Ja, det blev delt på Facebook, og folk skrev lige pludselig til mig, og fed, og jeg vidste ikke engang, hvem folkene var. Nej, nej. Ja, det er jo super cool. Ja, ja. Ja, ja. Så der har du ligesom fået lidt gennemslagskraft der i hvert fald. Folk har lagt mærke til dig, så det er jo en god start, kan man sige. Det er en meget god start. Der er også noget, der er godt for dig, det er jo det der med, at du har jo faktisk allerede medvirket i TV et program før. Det i dag også. Ja. Og det var i Mette Hoffmeyers mix, Mettes mix på Kanal København. Ja. Og det er jo en rutineret dame, en tv-vært, som har lavet hun runder nok snart 2.000 udsendelser. Det er jo helt vildt jo. Hun har været i gang i mange år, 26 år nu. Ja, der er jo en helt grønskolding i forhold til hende. Ja. Ja. Jamen, hvordan var det så at være i fjernsyn der for første gang? Jeg synes, det var mega fedt. Det er det, jeg altid gerne vil. Jeg altid elsker at sidde bag ved kamera og være i radio, i tv. Mm. Det har altid været det. Jeg har altid vidst, at jeg nok skulle komme der. Ja. Og så kom jeg der, så hun var en vildt flink dame. Og Ja, og meget dygtig. Rigtig dygtig. Ja, ja. Men var du nervøs? Det var første gang, du skulle på skærmen jo. Selvfølgelig var jeg nervøs. Ja. Det var jeg da, men det var faktisk ikke så slemt. Okay. Det var ikke fordi det var så slemt, som jeg havde regnet med. Altså på vejen derover, der rystede jeg og nej. Og. Mm. Men i det vi kom i gang, der var det faktisk overhovedet ikke så slemt. Nej, det er også mange gange lige inden sekunderne inden man går på lige og sådan præcis. Noget. Ja. Jeg vendte mig hurtigt til det. Ja. Jeg synes det var herrefedt. Mm. Okay. Jamen så er det jo også det med, at du har jo lige været på besøg på Radio Randers, og der har du jo så været i radioen for første gang til et interview. Man kan sige, at du startede med tv og så radio, og det plejer ret ofte at være omvendt rækkefølge, kan man sige. Ja, jeg tager imod alt, jeg kan komme til. Altså, Hvad var det så der i Radio Randers? Ja, jeg var i Radio Randers, og det var også en fed oplevelse. Ja. Det var det bestemt. Det var et godt interview. Og Hvad blev du interviewet af der så? Anja. Ja, okay. I Radio Randers. Ja. Jamen, så glæder du dig til at høre det, for det er garanteret ikke live, jo, vel? Det er ikke live. Nej. Så er det jo det der med, at Roskilde Festival. Ja. Der har I faktisk skulle optræde, men så var I jo lidt nogle klummerhoveder, fordi hvad var det, der gik galt der? Der var vi lidt... Det var ikke så smart. Nej. Vi fik en mail omkring Roskilde Festival, hvor du kan komme med på den opkommende scene. Mm. Og det tog vi jo imod, og vi lavede en masse numre til det, der skulle sendes derind. Og der var en deadline til det, som vi ikke helt havde fået fat i. Okay. Så vi sendte numrene ind 2 uger efter den deadline var der. Oh. Det var ikke så smart, men det har vi jo så lært af at få erfaring omkring det nu, at måske vi burde læse hele mailen og så se deadlinen. Ja, der er lige nogle ting, man skal sætte sig ind i enden jo. Lige præcis. Men så er I klar til næste år, eller hvad? Det er vi i hvert fald. Vi har 100% tænkt os at skrive til dem igen, og vi har det hele klart nu. Okay. Vi har en masse numre, vi kan sende ind, og vi har en masse nye numre, vi kan byde med i fremtiden også. Så. Ja. Det er godt at være forberedt. Det er det. Men så er spørgsmålet, om du er forberedt nu, fordi nu skal jeg jo trække nogle spørgsmål til dig. Og det er jo så det jo. Jeg har nemlig sådan en tradition for, at jeg har så et par skole her, og det er jo, den skole her, det er sådan lidt fra seerne eller folk, jeg møder, som har et spørgsmål her. Ja. Og så er der nogen, der sådan er lidt mere personlige måske her. Så ved jeg ikke, hvad for et spørgsmål, du har lyst til at få. Det ved jeg ikke. Lad os starte med til seerne. Fra seerne, fra seerne. Yes. De største skuffelse i dit liv, hvad har det været? Den største skuffelse i mit liv? Den største skuffelse i mit liv, det er nok min far. Ja. Min far er fuldtidsnarkoman og ryger ind og ud af spjældet hele tiden. Ja.
der her forleden, der kom han ud, og han overbeviste mig om, han var clean nu, og alt gik godt, og jamen, det var her fedt, og vi kunne starte en familie igen, og han har to børn ud over mig også, og en kæreste, som så blev svigtet lige så meget, som jeg gjorde, fordi han lige her for en gang måned siden røg ind og sidde igen. Okay, ja. Så det er den største skuffelse? Ja, der blev jeg skuffet rigtig meget, fordi han endelig havde overbevist mig om, at han aldrig været der i mit liv. Nej. Og så blev jeg endelig overbevist om, at nu har jeg rent faktisk min far tilbage i mit liv. Mm. Og så finde ud af, at det har det havde det, jeg det er lidt hårdt, ikke? Ja, ja. Det var ikke så sjovt. Nej, det må man sige. Vi skal have noget af dit musik på skærmen. Yeah. Så kan jeg se jer. Tjek det ud. Jeg føler, hvad du føler, ja, jeg føler det, min bror. Jeg føler, hvad du føler, ja, jeg føler det, min bror. De fucking af, der snakker, men jeg hører ikke et ord. Jeg føler, jeg føler. Jeg føler hvert et ord, og jeg er stadig fra den ghetto. Skud ud til mine shooters, for min drenge holder lalo. Hvis jeg pak den, bror, pak den, bror, pak den, bror, pak den, bror. Og hvis at du er sufi, skal du hak den, bror, jeg hak den, bror. Aler jeg på vej op, kommer lige fra sufi og 00. Ingen regnede med, at jeg vil rykke ud af mit hul. Nu snakker de, nu klapper de, de vil så gerne være. De følger ellers spor, for de vil have min melodi. Jeg føler, hvad du føler, ja, jeg føler det, min bror. Jeg føler, hvad du føler, ja, jeg føler det, min bror. De fucking af, der snakker, men jeg hører ikke et ord. Jeg føler, jeg føler. Bad Boy Records, det er mit motherfucking squad. Salut til alle mine drenge, som der hænger på den blok. Og det er all of the movement, vi gør det godt nok. Tæl din fucking sædler, hæld noget booze i din kop. Woo! Så fik vi lidt rap her på skærmen, og det er jo altid godt. Nu var det også sådan, at du har jo faktisk lovet din mor i sin tid, at du kom i fjernsynet. Det har du sagt, lige siden du var helt lille, at en dag så kommer jeg i fjernsynet. Og man kan i hvert fald roligt sige, at det sker jo så i dag jo også. Plus, du allerede har været det i forvejen også. Ja, ja, ja. Ja? Jamen jo, jeg kan så huske. Nu må din mor da være glad. Ja, ja, det er hun bestemt også. Ja. Jamen, jeg kan huske, vi sad i sofaen, og hver gang vi så tv, for det meste i hvert fald, så kan jeg huske, at jeg var sådan en eller anden dag, der kommer jeg også til at være på skærmen. Og ja. Så det har været sådan lidt din mål, du har sat der og set i fjernsynet. Der skal jeg også bare være en dag. Ja, ja, det kan man godt kalde det. Ja, men det er jo super godt at have nogle mål, for det er også de eneste måde, man ligesom kan nå de drømme, man har, kan man sige. Bestemt. Sætte sig en fast kurs, ikke? Ja. Vi var lidt inde på det før din sang her, dit rapnummer, og det var det der med din far. Ja. Fordi nu skal vi ind, faktisk resten af interviewet skal vi ind på flere alvorlige ting her, fordi du går nemlig med mange ting, som man kan være nogen at sige, det kunne interessere rigtig mange seere at få ligesom et indblik i den her verden. Ja. Men som sagt, din far var narkoman. Ja. Og der var noget med, at allerførste gang, du overhovedet hørte fra ham, det var en opringning. Og det var ikke den opringning, som du håbede på. Det var det ikke. Jeg var 5 år gammel. Jeg boede alene med min mor. Mm. Og der lige pludselig, ud i det blå, der får jeg at vide, at min far han er i telefonen, og han gerne vil snakke med mig. Og der var du 5 år gammel, siger du? Der var jeg 5 år gammel. Ja. Og der var jeg jo helt oppe at køre. Altså, jeg havde ikke set ham før, så det var jo vildt for mig. Så du havde indtryk af, at det her det bliver positivt? Det er noget, jeg har glædet mig helt vildt meget helt til? Helt sikkert, ja, ja. Ja. Og så tager jeg så telefonen, og det jeg får at vide, det er, at jeg skulle gå rundt og tro, at jeg var hans søn, og hvis han nogensinde så mig, så ville han slå mig ihjel, eller han ville have DNA-prøve og alt muligt, for jeg skulle godt nok ikke tro, at han var min far, og hvad bilde jeg mig ind, og bla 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 bla. Altså det er jo frygteligt for en 5-årig for sådan at vide. Selv for en voksen ville det være frygteligt, ja, men for en 5-årig. Ja, det var ikke så sjovt. Hvad var din reaktion der? Min reaktion, det var faktisk, jeg ved ikke, hvordan det kan være, det var så, men jeg kan huske telefonen, den tabte jeg bare. Jeg stod bare stille. Ja, du gik i choktilstand. Ja, det tror jeg er noget i den stil. Det er også forståeligt nok, kan man sige. Men hvordan var det så efterfølgende for dig? Det kunne jeg forestille mig, det var noget, du har gået og tænkt meget over den her samtale. Fordi du nåede vel ikke at snakke ret meget mere med ham? Nej, overhovedet ikke. Jeg nåede faktisk ikke for sagt noget. Jamen, hvordan var det efterfølgende? Det var da svært i en uge eller to, men der har jeg altid været typen, der tænkte,
komme, så er jeg nødt til at komme videre. Nødt til at, er det ikke sådan, at hvis man vokser op på en hård måde, så får man også en hård skal? Jo. På en eller anden måde. Jo. Man kamuflerer sig. Det er der rigtig mange, der gør i hvert fald. Mm. Ja. Nu er det også sådan, at du har faktisk, ja, inden du kom ind i musikkens verden, der var du faktisk ude på et skråplan. Ja. Og det var noget med, at du begyndte at gå og hænge ud på gaderne sen aften, nat og så videre. Og det er da nok, ja, det er jo et stort problem blandt unge, kan man sige i dag, som kommer til at lære de forkerte mennesker at kende og kommer ud i den her løbebane, også lidt kriminel løbebane. Prøv lige at fortælle, hvordan det hele startede. Jamen, jeg var der også stadigvæk lidt i starten, da jeg begyndte at lave musik. Men jamen, hvordan startede det? Det startede vel ud med, at jeg havde meget svært ved at sige nej. Mm. Og jeg ved ikke, hvad der var ved det, men den der opmærksomhed, man får ved, at han gør ting, han ikke må, og bla bla bla, alt sådan noget. Ja. Jeg kunne godt lide den på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om det var på grund af opmærksomheden, men i hvert fald kunne jeg godt lide den. Og så begyndte jeg jo at hænge ud i Herning med nogle mennesker, jeg måske ikke burde hænge ud med på daværende tidspunkt. Og ja, og det er typisk unge mennesker, der også render rundt på de der sene tidspunkter, og ligesom måske ikke har så stor kontakt med sin egen familie, eller hvad? Jamen, de kan sagtens have kontakt med deres familie. Der er nogen, der ikke har, der er nogen, der har, men de har ikke alle sammen haft det for let i hvert fald, og laver nogle ting, man måske ikke burde. Og så bliver du, jo mere du hænger ud med dem og den slags mennesker, jo mere bliver du reddet ud i det. Og jo mere vil du også synes, at det er normalt, alle de dårlige og de forkerte ting, man gør. Lige det præcis. Bliver lige pludselig normalen. Det er jo der, det store problem det er. Det er, at man ved ikke rigtigt, at det, man gør, det er så slemt, som det rent faktisk er. Fordi man føler ikke selv, at det er så slemt igen. Men grænserne, de bliver vel også rykket, ikke? Meget. Ja. Rigtig meget. Hvad er det? Og det endte ud med, at jamen, så begyndte jeg at ryge has, og så var der noget tyveri her og der, så var der noget vold, og jamen, der var mange ting. Der var rigtig mange ting. Ja. Og så bare den omgangskreds, jeg havde, var måske ikke ligefrem den bedste på det tidspunkt. Det var også noget med, at det var kæmpe store grupper, du hang ud med. Altså, det er ikke, fordi det var bestemte grupper. Jeg tror bare, i Herning på det tidspunkt, der var det bare, de kriminelle mennesker, det var nærmest bare en stor gruppe på det tidspunkt. Der var ikke så meget splittet op, som det er i dag. Nej. Nærmest alle kendte hinanden inden for det miljø. Nærmest alle kendte hinanden og snakkede med hinanden. Der var selvfølgelig nogen, der ikke kunne lide hinanden, og nogen, der godt kunne lide hinanden. Men det var ikke så meget med gruppe at gøre, som det har i dag. Nej. Der var det bare, jamen, er du kriminel, så kender du til de andre kriminelle. Ja. Var det på det tidspunkt i hvert fald. Var det så sådan, at man guidede hinanden lidt op til at gøre noget, der var lidt værre og sådan noget? Ja, det kunne man meget ofte komme ud for, at så var der et kæmpe gruppepres lige pludselig på, gør nu det eller det eller det. Ja. Andre gange tog man sig selv i at være med til at lave gruppepres på andre. Hmm. Det er som om, det der med at lave kriminalitet på det tidspunkt i hvert fald, når man først er ude i det, man tager det ikke så seriøst, som de fleste vil gøre. Man ser det mere som sjov, fordi man ved, man ikke må. Ja. Det er det kick, man får ud af det nærmest. Så det bliver sådan en tilfredsstillelse. Lige præcis. I det øjeblik, man faktisk laver noget, der var rigtig forkert. Lige præcis. Hvor de fleste vil jo se på det som, hvorfor gør du det, og er du ikke skuffet, og din og datten, og så du gik ikke rundt med nogen dårlig samvittighed, eller hvad? Ikke på det tidspunkt. Hvad så, når du kom hjem? Når jeg kom hjem, kunne den så ikke komme op i det jo, der? Jo, så kunne den nemlig godt komme op i mig. Jeg kan stadig huske nogle gange, hvor jeg blev kørt hjem af politiet, for eksempel. Mm. Hvor at i politibilen, der var det jo ikke så slemt. Og ja, der var det måske der ligefrem sejt. Lidt ligeglad for at være helt ærlig. Og det var det også, før jeg blev taget af politiet. Og det der. Men når man så kommer hjem, og man skal se dem, man nu bor ved i øjnene, og stå ved det, man har gjort, så er det ikke så sjovt mere. Nej, og politiet vil komme og vil også lige og banke på døren og fortælle, hvad der er sket, ikke? Ja, lige præcis. Når de skal stå og forklare ens værger, at din dreng har gjort det, det er jo ikke sjovt. Nej, det er det ikke. Fordi man har jo ikke lyst til at skuffe familien. Det er ikke det, er ikke det man er ude på, men det er det, man gør i sidste ende. Det er det, man gør i sidste ende, ja. Og man kan forestille sig, at familien, at det ville jo være frygteligt for dem. Ja, at få den her meddelelse, ikke? Lige præcis, og det er jo ikke det, man er ude på. Nej. Det er ikke det, jeg var ude på i hvert fald, at det skulle påvirke min familie, selvom det vil det gøre i sidste ende, lige meget hvem du er. Ja. Du snakker også lidt om noget vold. Hvad er det for noget vold, du har været ude for? Jamen, det kan være mange ting. Ja. Altså, det kan være rigtigt. Du kom måske ud i nogle ting, som du ikke lige helt kunne overskue.
Og så endte det med noget vold, eller hvad? Jamen, grænsen, når man er derude, hvor jeg var, hvor mange andre stadigvæk er, der er det ikke særlig svært at komme ud for vold. Der skal faktisk ikke særlig meget til, for at du kommer ud for vold. Det kan være, at du får en på hovedet for at sælge lidt, eller dit eller andet. Og det kan være, at du giver en på hovedet for at sælge lidt. Det kan være, at du får en på hovedet for at kigge på en forkert. Altså, der er mange inden for det miljø, der har et temperament, der siger spar to. Altså. Og det er jo fordi, de går med en masse vrede fra noget helt andet. Lige præcis. Måske problemer i familien eller et eller andet, og det håber sig op. Lige præcis. Ja. Så det kan være, at man kan komme ud for vold på mange måder. Ja. Det er jo også sådan, at der var også mange, eller også nogle unge, helt unge. Du var jo, ja, hvor gammel var du dengang, du hoppede rundt på gaderne der og hang ud? Der var jeg nok 12-13. Ja. Og der var der faktisk en 8-årig dreng, og han var blandt nogle af de yngste, ikke? Og der var du lidt chokeret, fordi det var noget med en episode, hvor han tog en sten. Ja. Og hvad var det så, der skete der? Ja, altså det der med, når man er 12-13 år, man tror selv, man er ung. Men alligevel så finder man ud af, at man er faktisk ikke særlig ung. Fordi man oplever stadigvæk folk på 8-9 år, der også render rundt. Og gør de ting, man gør nogle gange værre ting endda. Og der var der den her episode ude foran en Rema 1000 i Herning, hvor der var en 8-årig dreng, der kastede en sten efter en gammel dame for at tage ens pung. Ja. Og det siger jo bare lidt om, hvor iskold man kan være i, hvor ung en alder. Og så var der noget med, at I synes alligevel, det var groft nok, ikke? Så I sagde et eller andet til ham, ikke? Ikke I. Det ikke synes i situationen? Jeg. Jo, det er ikke fordi, at vi synes, det var groft nok. Det er mere, at jeg synes, det var groft nok. Okay. Der er mange, der er bedøvende ligeglade med det, og tænker, nå. Men du sagde et eller andet til ham, gjorde du ikke det? Jeg tror faktisk ikke, jeg nåede at sige noget til ham, enten at prøve lige at tage dig sammen. Ja. Og så sagde han bare, hvad har jeg gjort forkert? Ja, lige præcis. Ja. Hvad har jeg gjort forkert? Og der er det kan være chokerende at se på at vide. Han ved rent faktisk ikke, hvad det er, han har gjort forkert, fordi han er så vant til, at det er jo helt normalt. Ja, det er jo skrækkeligt. Hele vores samfund var bygget op på den måde, så ville det jo gå fuldstændig. Ja, det og det er jo faktisk også sådan, at mange af de her kriminelle, de faktisk tit ønsker, at der ikke skulle være noget politi. Ja, det synes jeg, der er rigtig latterligt. Altså selv da jeg var kriminel, der vil jeg sige, jeg synes, det var rigtig latterligt at sige, fordi det ville ende i kaos ud over alle grænser. Ja, altså der ville jo ikke være tryg for nogen mennesker, ikke engang for de kriminelle selv, kan man så sige. Nej, lige præcis. Selv de kriminelle selv vil ikke få særlig god gavn ud af, at der ikke var noget politi overhovedet eller nogen orden. Stor kaos hele samfundet, kan man roligt sige. Hele landet over. Din gode kammerat Jonas, han var god til sådan ligesom at nogle gange at trække dig lidt væk fra det her, ikke? Jonas, han har givet mig en masse skideballer i mine dage. Ja. Fordi hvis jeg kom til ham og fortalte, at jeg har gjort det, eller jeg har taget det, eller jeg har rådet det, så han var rigtig god til ikke at sige, hvor fedt og bla bla bla, men ligesom givet mig ind på siden af hovedet og sagt, hvad har du gang i? På at tage dig sammen, komme ud af det der, fokusere på musikken i stedet for, lad være med at lade det der rive dig ned. Og det skal jo siges, han var jo jævnaldrende med dig, ikke? Jo, han er også 17 år. Ja, men alligevel, så var det et eller andet fornuftigt ham, der sagde, at jeg skal altså lige få min kammerat væk fra det der. Præcis, jamen, han har nok været lidt stærkere til ansyn med sådan noget, end jeg var. Ja, fordi han har jo faktisk også haft en hård barndom, ikke? Ja, han har heller ikke haft det nemt. Nej, så derfor så kan man ved nogen sige, at det var ret stærkt af ham, og så ligesom oven i det kunne rive dig sådan lidt væk fra det. Bestemt. Så det vil sige, at du lyttede faktisk ret meget efter ham, eller hvad? Jamen, dem jeg har nære, lytter jeg rigtig meget til. Og det vil sige, alle dem jeg har nære. Men der er bare ikke så mange, som jeg holder nært. Der skal meget til, for at jeg ser dig som en, jeg holder nært. Ja. Altså, det er ikke bare, okay, nu har vi kendt hinanden i noget tid. Så nej, du tager det ikke som selvfølge. Nej, fordi, og det er også noget, du lærer ved netop at være ude i det miljø, som mig og mange andre, jeg kender fra Herning, har været ude i, og stadigvæk nogen er ude i. Du lærer bestemt, at du skal passe på, hvem du stoler på. Ja. Fordi selv de næreste kan vise dig, at du ikke kan stole på dem. Altså, det er jo nok stort set, selvom det kan være vildt at sige, så er det jo nok næsten ingen mennesker, du kan stole 100% på. Præcis. Men der er nu, i hvert fald nogen, som måske kan vende rundt og sige, at de har størst interesse i, at du kan stole på dem. Og det er selvfølgelig ens forældre for det meste, kan man sige. Eller i hvert fald dem, der er rigtig tæt på, som gerne vil have, at det bedste skal ske for dig.
Præcis. Men man skal, det skal man passe på med, hvem man stoler på. Mm, ja. Så du har ligesom lært, at det der med tillid, det er noget, man sådan ligesom skal overveje ret kraftigt. Det skal man kæmpe for, hvis det skal være hos mig i hvert fald. Ja, ja. Og hvem er det så i dag, du siger, du faktisk stoler meget på? Jamen, hvem stoler jeg på i dag? Der er der folk, jeg stoler på. Altså, ja. Jeg stoler på dem, jeg er nær. Jeg stoler på min kæreste, jeg stoler på min mor, jeg stoler selvfølgelig på min mormor, morfar, ja. Ja, Jonas og mine kammerater, som ellers er med mig, hvor jeg er altså hele tiden. Ja, ja. Okay. Det var noget med din morfar. Det var faktisk ham, der ligesom også var med til at vende skuden lidt for dig, ikke? Ja. Altså, han har altid troet på dig. Præcis. Min morfar, han var speciel. Han holdt ikke øje med, han tænkte ikke over, at okay, det lille barn, altså mig, på det andet tidspunkt. Han sagde tingene, som de var, lige ud. Og hvis han synes, der var noget, jeg havde gjort, som var dumt, og jeg ikke burde gøre igen, jamen, så fik jeg da også at vide på, at det var dumt, hvad du gang i. Mm. Og også tit, hvor jeg havde spørgsmål om min far, for eksempel. Der var mange, der ville tage hensyn til, og det kan jeg da også godt forstå, men det var ikke det, jeg havde brug for. Der var mange, der ville tage hensyn til, okay, du er ikke så gammel endnu, lad os lige passe på, hvordan vi siger tingene. Ja. Sådan var det ikke ved ham. Han sagde det også bare, som det var. Han sagde lige ud. Lige ud. Der var ikke lagt fingre med noget. Nej, lige præcis. Og så det vil sige, du havde også noget respekt og noget meget tillid til ham? Lige præcis. Og han fortalte mig også, hver gang jeg var der, at hvis der var noget, jeg virkelig troede på, jeg kunne, så skulle jeg blive ved med at kæmpe for det. Og det var jo musikken, og det snakkede jeg meget med ham om. Og jamen, så måtte jeg jo blive ved med at kæmpe for det, fordi han troede også på, at jeg nok skulle kunne klare den. Ja. Og så kom jeg jo ind i min kriminelle periode, og så i 7. klasse, hvor det faktisk var ved at være lidt slemt. Mm. Der gik han så hen og døde. Ja. Og det gjorde det ikke meget bedre for mig, jo. Det var jo et sår, der siger noget. Altså, det knuste mig fuldstændig. Ja. Og det gjorde det bestemt ikke bedre. Nej, nej, nej. Men på en anden måde, så gjorde det det bedre med noget tid. Fordi så endte det med, at jeg tænkte, okay, jeg gør det her for ham. Jeg er nødt til at tage mig sammen for ham. Og så var det, at jeg ligesom gav det en skalle og sagde, ja. Jeg skal ud af det her nu. Så kom fornuften. Jeg skal ud af det her nu. Så der begyndte du langsomt at ligesom glide ud af de der dårlige miljøer, altså når folk de kontakter dig, så havde du bare ikke tid til at snakke med dem og sådan. Præcis. Og det var den stille måde at glide ud på, og en god og fornuftig måde, kan man så sige. Præcis. Kort, stille og roligt til de forkerte mennesker. Ja. Men tak fordi du kom i hvert fald. Tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Og til alle jer fantastiske mennesker, som sidder derude foran skærmen. Husk, hold øje med jeres unge mennesker, og sørg for, at de ikke kommer ud i noget skidt, fordi det er ikke godt, hvis de gør det. Men ellers, udover det, så hygge jer og hold jer mundt og se de gode ting i livet. Og jeg er selvfølgelig på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted. Så vi ses. Hej så længe. Nå, jamen det gik da super godt. Meget godt. Ja, nu ved jeg ikke. Altså du vil jo gerne have, det begynder at gå endnu bedre for dig, ikke? Det er jo klart. Bestemt. Altså også med din karriere og sådan noget. Og der er det jo, jeg er super god til det der med at give nogle gode tip til, hvordan man styrker sin karriere. Kom med det. Ja, og det er jo simpelthen, man skal jo skille sig ud. Altså, det er jo ikke noget ved at ligne alle andre. Nej. Så derfor, når du nu skal begynde at optræde her i fremtiden, der kunne dit brand jo være, hvis nu du forestiller, at du kommer ind på scenen, kører i sådan en go-kart. Du stiger ud af go-karten, ikke? Du har sådan en stor halskæde på med sådan muslingskaller med store smileys på. Ja. Og det er i hvert fald ikke normalt, at rappere de har det. Nej, det... Og der kan du godt se, det vil folk jo blive fuldstændig vilde over. Helt vildt. Ja, ja. Det må prøves. Det skal simpelthen prøves, og det passer jo godt med, at du starter med det samme, ikke? Ja, ja. Så får du ligesom det image. Lige præcis, jamen. Jeg skal få mig en go-kart. Super.